Intra leverer intranet til daginstitutioner, friskoler og efterskoler, SFO og klubber. Få overblik over de ansatte i institutionen og børn eller elever samt forældre. Den overskuelige startside skaber overblik over aktiviteter, nyheder og opslagstavle. Kalenderen er individuel for alle grupperinger og kan indeholde et hav af informationer. Forældre kan oprette en skræddersyet kontaktliste til at hænge på køleskabet. Man kan downloade udvalgte billeder fra intranettets fotoalbum. Billederne kan drejes, tagges og beskrives, så de hurtigt kan findes i en søgning. Intranettet indeholder et debatforum, der kan aktiveres efter ønske. Dokumentmapperne kan indeholde dokumenter med individuelle læserettigheder. Tilmeldinger og forespørgsler kan skræddersys til et hvert formål, som for eksempel en sommerfest eller en madordning. Tilbagemeldingerne vises i et sammentalt skema. Udsend tidsreserveringer til f.eks. skole-hjem-samtaler, hvor forældrene selv klikker sig ind på en tid og eventuelt bytter tid elektronisk. Personalet behøver kun at forholde sig til slutresultatet. Forældre med børn i SFO eller daginstitution kan elektronisk udfylde, hvilke dage de har behov for pasning. Feriepasningsmodulet giver personalet et hurtigt overblik om, hvor mange børn der er i institutionen, time for time, eller i en grafisk månedsoversigt. Børnene kan registreres ved ankomsten ved hjælp af infoskærmmodulet. Det grønne symbol indikerer fremmødte børn. Intranettet har et integreret videokursusprogram, som kan benyttes som selvstudie eller i workshop. Alle funktioner bliver forklaret klik for klik i online-manualen. Desuden har administrativ personale adgang til direkte support via supportmodulet. Vil du gerne vide mere? Så kontakt os for en demoversion.